Jamen, så er vi fra Øbakke kommet til Hudiksvall. Noget vi har glædet os meget til. Det her det er noget vi har gået og varmet op til siden ERH. Vi har simpelthen investeret i en Hudik 1370 City demomaskine. Og vi har oppe det salgsteam, der skal varetage den her demokørsel. Jeg har min kollega Søren med, og Henrik ja. Og mig selv, Thomas. Og vi kommer til at tage os af det her. Det er som sagt en stor dag for Øbakke. Vi har været importør af Hudik i Danmark i hen ved 15-16 år. Det er første gang, at vi decideret kører med en demomaskine. Og det har vi glædet os meget til. Vi ved jo godt, hvem vi er oppe imod, og vi glæder os til kampen. Og vi har rigtig mange kunder, der glæder sig til at prøve den her maskine. Når alt det her er sagt, så glæder vi os sindssygt meget til at få den hjem. Og det er allerede inden for den næste uges tid, eller sådan noget, vi regner med at se den derhjemme. Den er så fed at køre i. Henrik har faktisk tilbudt at køre den hele vejen hjem, og det er 1100 km. Men jeg tænker, at vi finder en godt til. Så det bliver super. Jeg har tankkort med. Vi glæder os til at komme ud og vise, hvad den kan.